Mikkel Thyssen, hvad er det, der foregår på træningsbanen her i dag? Jamen, vi har fået tildelt nogle briller her, hvor at, når man tager dem på, så er det ligesom, at man har en promille på 1,0. Og så vi skulle prøve at gøre nogle utroligt simple ting på banen, men vi fandt ud af, at det er ikke så let, når man har en promille på 1,0. Skal jeg lige høre, hvordan var det at have de her briller på? Hvordan havde I med det? Jamen, det var meget mærkeligt. Man kan i hvert fald godt se, at man ikke skal drikke, når man kører i hvert fald, fordi det sejlede fuldstændig for en. Men jeg synes faktisk, at 7 var meget. Ja, det var fint, og jeg scorede 3 ud af 5, eller 3 ud af 5, så det var fint. Jeg er meget tilfreds. Jeg synes netop, at du klarede det faktisk rigtig godt. Hvad har du at sige til det? Jamen altså, det betyder ikke så meget for mig. Jeg sparker dem ind, uanset hvordan jeg har det. Men det er det selvfølgelig ikke særlig rart at have på. Altså det er ikke noget på den måde, jeg tænker over sådan i dagligdagen på den måde, men jeg synes, at det er meget skræmmende at have de her på, og så finde ud af, hvor de ting, som ellers er hamrende lette, man render og laver med bolden, og de lige pludselig bliver næsten umulige, vil jeg sige. Så det er da skræmmende, absolut. Ja, men det er da meget skræmmende også, når man egentlig hører så meget om, at der er meget spirituskørsel rundt om i Danmark og unge mennesker, så synes jeg, det er ret skræmmende, når man kan se, hvordan folk egentlig kan have det, når de kører. Så det er jo meget farligt, og det er jo selvfølgelig ikke noget, vi opfordrer til. Som fodboldspiller og kendt ansigt, så er der mange, der gerne vil have dig til at hjælpe dem med et eller andet. Hvorfor er det lige akkurat det den her kampagne, du vælger at støtte op om? Jamen, jeg synes, det er utroligt godt, at der bliver sat fokus på det her emne her. Man har hørt nogle ubehagelige ting i medierne med folk, som der lavede spirituskørsel, hvor der er nogle af deres kære, som der kommer utroligt til skade. Og det er et emne, som jeg rigtig gerne vil støtte op omkring.